Skibet hedder Bikstok, flyder som en prop. Hvis du hælder pop på den, så får den sig et chok. Først får den motor stop, og så skal den i dokker. Så står alle damer stille ud en bis til deres krop. Så det må løses. Der kommer sergeant med diesel og seriøses. Ikke går røg fra sidste spand, så der må høses. Så vi kan komme ind til land, for lasten den er fyldt med rim af Marnie Manja. Vi ser flammer, stok der brænder. Folk der render, fyr og grænder. Skibe strander, skibe strander. Ender op på en bølgetop.